Goddag igen, og rigtig hjertelig velkommen til første afsnit af Krigskunst Podcast i 2022. I dag har vi besøg af Laura Skovsbo til en samtale om militær innovation. Hvad skal der egentlig til for at lykkes med innovation i militæret? Hvorfor går det nogle gange galt? Og hvordan ved man i det hele taget, om innovationen er vellykket, hvis der ikke lige er en krig, som man kan afprøve resultatet på? Til at tale om disse og andre spørgsmål har vi besøg af Laura Skovsbo. Laura er Ph.D.-studerende ved Syddansk Universitet og ved Forsvarsakademiet. Hun har netop afleveret sin afhandling om militær innovation. Der er sådan i forskningen en generel accept af, at militær innovation altså har noget med den operative praksis at gøre, og at det er noget, der forøger den militære effektivitet eller kampkraft. Og der er det ret vigtigt at bide mærke i ordet, det her med at forøge, altså at det er noget stort, det er en omfattende forandring, og det er noget positivt. Altså innovation er stort, og det er positivt. Og det synes jeg er sådan måske en lidt, ikke en ærgerlig forståelse, men i hvert fald en lidt begrænsende forståelse, fordi det udelukker jo en hel masse ting. Altså det udelukker, at innovation jo også kan være mindre forandringer, i hvert fald i mine øjne. Det kan være noget, der måske ikke forøger den militære effektivitet eller kampkraft betydeligt. Og det kan måske endda også have en negativ effekt. Så jeg synes, at man bør tale om innovation som noget, der sådan mere er en grundlæggende forandring i den militære organisation. Altså at vi arbejder med et mere, hvad skal man sige, neutral betydning af ordet innovation, hvor innovation bare er noget, der er nyt, som det var i ordets oprindelige betydning. I min forståelse ligger forskellen dels i skala, altså jeg mener, vi bør også inkludere mindre forandring, og så ligger der den her iboende bias om, at innovation er godt, altså innovation er altid noget positivt, det er altid en positiv forandring, der kommer ud af det, og at innovationer, som er fejlet eller ikke går, som vi ønsker, det skal, er ikke innovationer. Men det er noget andet. Det er fejltagelser eller et eller andet. Ikke? Så jeg mener ikke, at vi bør tale om innovation som noget, der er udelukkende og positivt. Og det er ikke for at sige, at vi ikke skal innovere, men det er for at sige, at innovation jo også kan gå galt, eller det også kan have den modsatte effekt, end hvad vi ønsker. Er innovation sværere at gennemføre i en militær kontekst, end i en civil? Og måske sådan inddelt på de forskellige niveauer, fordi du siger, at det kan være noget helt småt, men det kan også være de helt store teknologiske udviklinger. Hvordan adskiller innovationen sig i det militære system fra det civile? Nye ting er svært. Svært at ændre sig. Og det er så, vil jeg sige, mere svært i forsvaret eller den militære organisation, på grund af det, som jeg kalder for det militære innovationsdilemma. Grundlæggende så er den militære organisation jo et offentligt bureaukrati. Og det er ikke et ondt ord mod bureaukratier, men de er jo designet til at være relativt stabile og ikke ligge under for markedskræfterne, som man jo ellers traditionelt siger skaber innovation. Og særligt sådan for den militære organisation, så kræver vi jo, at deres, nu lader jeg igen gå så en forretningsmodel, den er stabil og forudsigelig. Altså det er bygget op omkring standard operationsprocedurer, der er klare protokoller, regler, hierarkisk inddeling, alt det her. Så vi forventer ligesom, at forsvaret er stabilt, og det skaber en vis kontinuitet. Så vi vil ikke have, at det forandrer sig for meget, for ukontrolleret lige pludselig. Så sådan stabilitet, kontinuitet, det er sådan mere eller mindre et naturligt stadie. Og det udgør jo så det helt centrale dilemma i forhold til militær innovation. Fordi organisationen, den vil gerne bevare en status quo, og pointen med innovation er jo at udfordre en status quo. Og det betyder selvfølgelig ikke, at militære organisationer ikke kan innovere, fordi det kan vi jo se, at de gør hele tiden nogle mere, andre mindre. Men det betyder sådan, at man godt kan sige, at det er sværere at innovere i forsvaret. Det handler
For eksempel om sådan den militære organisationskultur, som jo er hierarkisk, og hvor sådan disciplin er i højsædet. Og det er jo ikke sådan traditionelle værdier, vi forbinder med innovation, hvor det jo handler om at være lidt på tværs og tænke ud af boksen og bryde ud af sine roller og sådan noget. Den gængse opfattelse er, at man taler om tre former for innovation, altså sådan fredstidsinnovation, krigstidsinnovation og teknologisk innovation. Det der er med krigstidsinnovation er jo, at krig fungerer som sådan et eksternt pres. Altså et eksternt pres er jo altid godt, når det driver os til et eller andet, og det gør krig jo. Krig er sådan de ultimative markedskræfter, kan man sige. Ja, ja, det kan man godt sige, og så bare lidt mere risky, som vi talte om før, ikke? Og med det, med krig kommer der jo også ofte en sådan øget politisk velvilje, øget ressourcer, så man kan godt sige, at krigstid er en god præmis for innovation. Man kan måske også tilføje, at det så sådan selvfølgelig er forskelligt, altså alt efter hvilket niveau vi bevæger os på, altså er vi på strategisk niveau, operativt niveau, taktisk niveau, og der ved vi efterhånden super meget om taktisk innovation på grund af krigene i Irak og Afghanistan, som forskere virkelig har studeret og naturligvis fundet ud af, at taktisk innovation er super vigtigt i krigstid. Altså taktisk innovation, som kommer fra soldaterne, som kommer nedefra og op. Og problemet opstår jo så ofte, når den her taktiske eller individuelle eller nedenfra drevne innovation skal bredes ud og institutionaliseres. Det er super svært. Sådan, jeg vil sige, krigstids innovation, der tænker vi så også ofte på taktisk innovation, og ser jo så, at både danske, men også amerikanske soldater for eksempel har været super innovative i Afghanistan og Irak. Hvad med eksempler på ting, der er blevet til i fredstid? Du nævner, at når du er i krigstid, så har du det her feedback loop, som ligesom kører konstant, hvor du får noget umiddelbar respons. Hvordan ser det ud i fredstid? Altså, der har du ikke det loop på samme måde, eller hvordan? Man kan måske sige, at sådan fredstidsinnovation ikke er karakteriseret af det her operative pres, eller sådan, men jo sagtens kan være drevet af et strategisk pres eller et teknologisk pres, fordi der er sket en eller anden teknologisk udvikling, der gør, at så må man hellere være med på vognen. Men sådan den fredstidsdrevne innovation ser jeg mere som en top-down dreven innovationsproces. Altså det er organisationen, der udvikler om det så er materiel eller doktrin eller nye forandringer eller anerkendelsen af nye domæner eller hvad det kan være. Det interessante i krigstidsinnovation ofte vil være den her taktiske individuelle innovation. Så kigger vi mere på organisationen i fredstid. Der er måske sådan en tendens til, at den her fredstidsinnovation bliver lidt mere fodslæbende eller tilbageskuende, end vi ellers har en idé om, innovation skal være. Men det tror jeg handler om, at fredstidsinnovation er den her større omstilling af hele den militære organisation. Man har jo set en del eksempler på, at sådan nogle innovationsprojekter ikke rigtig lykkes. Altså, når det ikke sker, altså når man fejler med innovationen, hvad er det så typisk, hvis man kan kode det ned, hvad er det så typisk, der går galt, når man prøver at innovere det her militære system? Der er måske en tendens til, at vi sådan, altså gerne vil have mere teknologi i teknologien, fordi det kan vi, i stedet for at kigge på, hvad har vi rent faktisk brug for. Så det er en diskussion, jeg tænker, vil være relevant at have rigtig mange steder. Vi kan ikke sikre os, at den innovation, som forsvaret sådan begiver sig ud i, også sammen med forsvarsindustrien, bliver succesfuld.
Altså selvfølgelig vil vi gerne have, at den er det, og det er godt for alle, men der er ingen garantier, og det bliver der aldrig nogensinde, når vi snakker innovation. I hvert fald ikke, hvis det sådan skal være tro mod tanken om, hvad innovation er og skal kunne. Så for mig at se, er det ret vigtigt, at man sådan bevidst påtager sig sådan en relativ høj grad af risikovillighed. Og særligt, at man er i stand til overfor befolkningen, overfor medier, overfor politikere imellem, er i stand til at formidle, hvorfor er det okay, at ting nogle gange går galt, og at ikke at det er meningen, det går galt, men at man bevidst eksempelvis forlader et projekt, som man allerede har spyttet mange skattekroner i, men som man erkender, det her bliver aldrig godt, eller det bliver aldrig til det, vi ønsker. Så den her accept af risiko og en evne til at formidle, at det er et aktivt valg, tror jeg er super vigtigt.